kørt tidstræning. Det gik rigtig godt. Vi sluttede toer. Det betyder, at vi skal starte toer i løbet her i eftermiddag. Så det er et godt udgangspunkt. Vi har fundet en del i bilen i forhold til i går, så det føles rigtig godt. Så jeg ser frem til løbet. Revs rise, the green lights go, and it is once again a poor start by Solov, one of the drivers going on the grass. Can't quite tell who it is, but it doesn't really matter because for now Sebastian Ågaard has taken the lead ahead of Nicholas Solov. As we see Ågaard come round the final corner now and exit the final corner to take the checkered flag and take his first win. Sejr i dag i race 2. Super fedt. Sæsonens første sejr for mig. Det føles mega fedt. Ja, også super godt for mesterskabet. Vi er tæt på etteren nu, som var planen. Ja, vi havde det lidt svært i går i forhold til farten, men vi lavede nogle ændringer over natten, og det så ud til at virke. Farten var rigtig god i dag. Startede P2 i løbet og tog starten, og så holdt vi førstepladsen gennem hele løbet. Det man kan tage med for den her weekend, det er nok, at det lyder måske lidt kliché, men aldrig give op. Fordi vi havde det svært i går, men vi blev ved med at arbejde videre over natten. Og ja, lavede et godt comeback og vandt løbet i dag, så det er super fedt.